Vi har ikke nogen problemer, vi har en lille udfordring. Udfordringen hedder tid. Vi er håbløst bag efter tidsplanen. Derfor er det fedt, at Jakob fra Havkon kommer forbi med materialer. For han er erfaren og har altid tid til at give os gode råd. Nedfra og op, så du ikke kan se skruen. Betontaget har mange indre dele. Små plastikben, kaldet kassetager, holder armeringsnettet på plads. Og mellem de to lag armeringsjern placeres de såkaldte distanceprofiler. Det er til at ligge imellem de to armeringer, du har. Du ligger kassetterne, holder det nederste dæklag. Det holder 2 cm. Det er 20, ikke? Det er 20, jo. Dæklaget, det er de yderste 2-3 cm af betonen. Her må der ikke være metal. Yes. Så holder den dæklaget imellem de to lag armering. Fuldstændig samme afstand. Lige præcis. Den ligger nord-syd. Lige præcis. Så skal du have den nederste armering, skal vende øst-vest. Og det skal den øverste af de nederste også. Nemlig 1, 2, 3, 4, 5, 10. Der er 30 ruller. Jeg tænkte, det var alt for meget. Vi skulle allerede have mere. Der bliver brugt noget bindetråd, når man binder, ikke? Jeg elsker værktøj, men jeg må indrømme, at min købeiver er for nedadgående. Har I ikke en kompressor? Nej. Hold da op, hvor skal der meget til. Jeg skal have en kompressor. Yes, sådan er det bare. Sådan blev det. Det er midt om natten, det er mandag aften. Vi skal støbe på torsdag, så vi har herrehammerne travlt. Vi har lavet udsparinger her til ovenlysvinduerne. Det er de der kasser, der er rundt omkring. Og nu har vi skruet skruer op nedefra ved hjælp af denne her krydslæser. Og nu er vi ved at sætte loftsudtagene på plads. Og der kan man også bruge denne her krydslæser. Læserstregen, kan du se, den går lige der. Så sidder loftsudtaget lige. Og så sætter vi det sidste herover. Og når man så følger den her læserstråle, så ved man, at de her tre loftsudtag, som vi er ved at lave, de kommer til at sidde fuldstændig på linje 123 cm fra muren. 48, ikke? Jo. Det vil sige, det her, sådan her er lampen, og så havde jeg tænkt, den skulle være sådan her, så det er i midten af... Det passer da meget godt. Forstår jeg ikke det her? Det her, det er i surferbladet, ikke? Det her, det er sgu da lige der, hvor der er en væg. Det er den der. Det var den her, det skulle være i. Det her, det er spot. Og så mangler vi noget derinde, noget el. Og så er der røg her. Vi mangler et luftudtag ude i cigaret. Røgalarmer, luftudtag, spots og elektrisk korrespondance. Mængden af detaljer, vi skal huske, stopper aldrig. Jamen, det er lige så godt lavet.